dårlig stil. Han har lige sagt til mig, at han ikke ville tabe det her. Nå, Viggo, det er no way, du siger det der. Det er toppen. 3, 2, 1 og go. Du kan det. Klar, Joe. Jeg har ikke haft så lidt hår, siden jeg blev født. Som jeg står her nu. Nej! 16 grad. Okay, giv mig noget spyt i. Giv mig noget spyt i. Nu så kommer dit hånd. Nej, du må ikke bruge vasken derude. Jeg bruger den. Nej, kan. Du har restaffald. Nej, no going back. Makeup-protein. Nej. Jeg tager en. Altså, jeg kan jo ikke lade forkert. Film mig lige. Hvad fucking gøjden falder af? Ja, jeg vil gerne. Liv her. Ja. Det er crazy, det her. Kan vi ikke sige, at der skal noget, så kan det være, at dine tændinger kommer ud igen? Jeg hørte min, der så voksede hår ud af Ginger. Og han ligner mig. Gik I bagefter og købte det der? Ja, det er så godt. Okay, kom lad os slippe. Altså, det vokser ud. Ja, ikke? Vokser om. Nu har du allerede gjort det, så kan du lige så godt gå all in. Nej. Ikke rigtig. Okay, bare gør, hvad du føler. Okay. Gør, hvad du føler. Gør, hvad du føler, Big John. Haircuts, det handler bare om, hvordan du sådan carrier den. Det handler bare om, sådan, om the confident i dig selv. Altså, hvis jeg ser toffet med en taber. Hej taber, bro. Sækker du også dine underbukser, eller? Ja, jamen, jeg har fadet på en eller anden måde. Jeg synes, to forskellige fades. Er det ikke grovt nok? Jo, det er. Prøv lige at kigge den vej, hvor du var høj. Ja, det er forkert vej. Den tog lige nu. Det skulle du jo godt. 6. Og den bliver billigste burger. Vi skal have chili mayo. Dem skulle du have, der sagde, skulle du ikke? Det er billigste burger. Nå, og så skulle jeg have chili mayo ved siden af. 2 chili mayo ved siden af, også en til dig. Husk det. Okay, vi er nået til det her punkt. Jeg har lige fået en line-up. Jeg synes, at Loki ligner Brad Pitt, men jeg ved ikke, skrive noget kommentar, der ligner Brad Pitt. Hvad så synes du? Hvordan takler du optur og nedtur i din hverdag? I en ny person? Jeg er Loki Brad Pitt. Prøv lige at se det her. Alle sammen stille i mit design. Se her. Holdet derude. Så jeg gav ham en high table fade. Like that. Gav ham lige sådan en lille, sød lille krusedulle, du ved. Lige til pigerne. Er det ikke rigtigt? Alle jer Brad Pitt fans derude, hit ham op i kommentaren. Kom nu. Flot. Brad Pitt. Jeg får kramper. Jeg får krampe af at fucking holde kamera. Det samlede sig min tarm. Så er vi på vej til Copenhagen. Hvordan føles det at være out? Viggo? Nå, han er i hvert fald der. Han er lidt shy nu. Nå, men vi har siddet i bus i 3 timer, og nu skal vi bare blive ved. Det er stadig tog. Fuck. Vi missede vores første tog, så tog vi et andet tog, og nu er vi der om en halvanden time. 10 timer måske. Vi mistede vores første bus jo. Nå ja. Hyper. Kan du gå så? Hej drenge. Jeg er taget over asyl og top i dag. Nu vil jeg spørge jer om, hvordan det går i dag. Det går meget fint. Vi er på vej til København. Hvad siger vi, Viggo? Lidt om jer selv. Hvem er det her? Jo. Nå nej, der har vi set før på kanalen. Hvem er du? Jeg er en nyt menneske. Jeg hedder Bill. Jeg har gået på efterskole med Viggo. Ham der. Buster, der filmer. Polsted og Syld. Hvem er jer drenge? Hvem er I? Kan I fortælle lidt om jer selv? Hvad? Vi var bare til KBH. Vi lytter... Vi var bare til KBH. Arbejder du også i Lidl? Jeg arbejder ikke i Lidl. Let's go! Jeg hedder Philip. Let's go! Jeg skal til FedEx nu. Halvstad. Let's go! Halvstad. Let's go! God content, drenge. Hashtag, vi er i København nu. Nitrogården. Hvad? Hvordan fuck kører jeg videre på den? Men, det skal være godt jo. Det er godt det her. Velkommen til Rosas Annos. Nu går det fucking ned, altså.
Ja, en ting siger det. Er det status? Det er status, hvad status er det? Hey! Strike the pose. Oh, du har fået det. Lad mig lige lade hans smil. Det er sådan noget, du sige. Det er Bukayo Saka. Bukayo freaking Saka. Hvad laver han på væggen? Vel? Zoom in. Hey, snak for det sølle. Giv mig vand. Buster, hvad vil du gerne have for mig? Hvad vil du gerne have for mig? Give me water. Quote of the day. Det har vi sover i nat. Vil du have min quote of the day? Ja, sig det nu, Buster. Du vinder aldrig, før du har tabt. Så derfor har jeg tænkt mig at lægge mig ud fuldstændig nøgen på gaden, på asfalten i regnen og sove. Hvor skal min over? Selvfølgelig. Hej Vilhelm, velkommen til PC-vloggen. Hvad skal vi lave i dag, Vilhelm og Sylvester? Nå, hallo? Hvad? Du er kamera på. Han er også trin. Hvad er det, der sker? Og hvis I tænker over, hvorfor det bare er mig, der optager lige nu, og Tobias er væk, så er det fordi, han er hjemme hos, Mika Gomez, og jeg ved ikke rigtig, hvor han er, men vi ser ham nok senere. Er det ikke rigtigt, Buster? Gør vi det? Rigtigt holdet. Alright. Prøv at se det her. Prøv at se det her. Prøv at se det. Der er en fucking fodboldkamp. Ved metro. Vi er i Ilum. Vi er i Ilum. Jeg snakker københavnsk nu. Jeg er i Ilum. Jeg snakker københavnsk nu. Ja. Vi er lige nu på Max Burger. Der flækker lidt burger og milkshake i. Venter på at Tobias og Mika kommer. Og så skal vi flække dem. Yo, we out here. København. Jeg har bare fået at vide, at Buster han har mødt Sanka. Jeg har mødt Sanka. Fik I Sanka med på vloggen? Ja, nej. Men nu er vi nede i København. Skal I så raw? Hvor er så? Alright. Har du egentlig vendet dig til dit hårsyn? Nej, ikke rigtigt. Hvad er status nu her? Er det, at du skal klippe det kortere, eller gøre det længere? Jeg tror, jeg klipper det længere. Klipper det længere? Alright. Yes. Hvad har du købt? Jeg har ikke købt noget endnu. Hvad synes jeg købe? De her camouflagebukser, så de kan se mig, når jeg er ude på savannen og gemmer mig på. Det er ikke sådan noget. Hvad har du købt? Jeg har købt den her. Jeg så som vi er inde i coinhøjen lige nu, og få ny telefon. Det kan være, vi skal med dig. Nå, jeg skal til banegården nu, og de skal med mig. Fordi jeg ikke... Du må gå på Max back at it.